Hvad så allesammen, og velkommen til endnu en recap-video. Og ja, jeg må sgu allerede undskylde her til at starte med. Det er sgu en lidt slagen Lasse Bækkelund, som optager her i dag, fordi jeg er stadig lidt småsyg. Jeg har vanvittigt ondt i ryggen. Jeg er begyndt at få ondt i knæet igen. Altså, det er bare... Det er alt, hvad der kan gå galt, nærmest er gået galt. Samtidig med det har jeg haft en horribel FIFA-weekend, det må man bare sige. Det er også det, vi skal fokusere på i dag. Det bliver kun 5 minutter 45 sekunders recap-video, og så kommer der en lille pakåbning i slutningen af videoen, fordi der var en af mine søde Twitch-seere, der valgte at donere 700 kroner i weekenden og sagde, at jeg skulle bruge dem på FIFA Points. Så der fik vi nogle af de her Team of the Year nominerede spillere, og hvis I ikke gider at høre på mig, så kan I selvfølgelig bare spole frem til det. Men ja, lad os starte med at sige, hvorfor at det har været en horribel FIFA-weekend. Jamen, for det første så blev det danske E-landshold jo udtaget i går, kan man sige, og på trods af, at jeg overhovedet ikke havde forventet at skulle blive skuffet, så blev jeg det sgu. Og vi er jo alle sammen mennesker, vi kan ikke selv styre vores følelser altid. Og jeg ved ikke, hvorfor det ramte mig lidt ekstra hårdt i forhold til, hvad jeg havde forventet. Jeg troede, vi har jo ingen anelse om, hvor tætte folk var på. Altså dem, der ikke kom på, vi aner ikke, hvor tætte vi var på. Ifølge mig selv, så synes jeg, at jeg lå lige uden for det felt, som så åbenbart ikke er kommet med. Og så fik jeg lige at vide i dag, at det faktisk er 2v2, der skal spilles i på landsholdet, hvilket, altså jeg synes jo stadig, jeg er en af landets bedste 2v2-spillere, fordi at jeg tilsidesætter mig selv, når jeg spiller 2v2, og har vundet så mange 2v2-turneringer igennem mit liv, og har lige afsluttet en ganske udmærket, faktisk over standard E-Superliga-sæson, synes jeg selv, hvor jeg har vist, hvor topniveauet ligger for mig selv. Jeg følte dog, at jeg blowede min chance selv til landsholdet. Det gjorde jeg til finals, der tabte til Lillelys. Der var jeg sådan, der vidste jeg godt efter den kamp, okay, så kommer jeg nok ikke på. Men det ramte mig sgu desværre lidt hårdere, end jeg lige havde håbet på. Og så var der jo selvfølgelig også kval her i weekenden. Det gik også helt vanvittigt dårligt, jeg ved ikke. Jeg tror, at sygdommen, den her omgang sygdom, jeg lige har fået til mig den seneste uges tid, den har ramt mig lidt hårdere, end jeg lige havde håbet på. Jeg fik free win i første runde, vinder anden kamp. Efter at have domineret min modstander fuldstændig, så går han op og scorer 2 mål i de sidste kvarter i kamp 2, og så ender jeg så med at vinde på et mål i 120. minut mod en modstander, som jeg burde have slået mega stort, synes jeg selv. Så allerede der super dårligt tegn, og i anden kamp, der møder jeg så en, som jeg igen ikke synes er særlig god. Han vinder 1-0 i første kamp, så i anden kamp dominerer jeg ham fuldstændig meget. Altså, jeg tror, den ender 10-1 i skud til mig, og kampen ender 1-1, så derfor ryger jeg ud allerede der. VL, som I kan se her, så starter vi videoen, / streamen på 17-3, og ved godt, at hvis jeg taber en kamp mere, jamen, så stopper jeg på guld 1, på grund af de her Team of the Year nominerede spillere, så vil jeg hellere have guld 1, end jeg vil have for eksempel Elite 3 eller Elite 2, og så taber jeg altså den her straffekonkurrence, som I er ved at se lige nu, og jeg vælger at sige, I kan se 14-4 i skud igen, ikke den bedste weekend fra min side af, ikke kynisk nok, så jeg valgte at stoppe på guld 1, når vi kommer dertil, og ja, så vi må håbe, der kommer noget optur. Nu glæder jeg mig til at have en lille smule ferie. Der skal selvfølgelig stadig streames, der skal også stadig spille sådan noget hygge FIFA VL, og laves lidt YouTube-videoer, regner jeg med. Men udover det, så skal der altså slappes af, intet E-Superliga, ingen commitments, ingen kvals før det nye år. Så det glæder mig helt vildt til. En ting, der dog har været kæmpe optur i weekenden, det er den støtte, jeg har fået på stream. Jeg har lavet 4 streams i løbet af weekenden, og har haft et gennemsnit på 450-500 seere, hvilket jeg synes er helt vanvittigt. Det er slet ikke tal, jeg er vant til at have, altså så høje tal. Så det kan jeg selvfølgelig takke. Måske ikke lige jer herude på YouTube, men nogle af jer herude på YouTube, som også følger med på streamen, det kan jeg selvfølgelig takke jer for. Helt vanvittig støtte, og det er bare fedt at være i gang med at streame igen. Fordi nu har der været nogle weekender i træk, hvor at jeg har lavet noget i måske fredag, lørdag aften, og derfor har jeg ikke kunnet streame. Så derfor har jeg spillet min kamp off-stream. Så nu var det dejligt bare lige at have en hel weekend, hvor jeg ikke skulle andet end bare at spille FIFA og stream. Så den kommende weekend her, der kommer, får jeg besøg af 2 kammerater, den ene af dem blandt andet fra England. Så ved jeg ikke helt, om der bliver tid til at spille weekendliga. Jeg kommer nok som minimum til at spille mig til Gullet igen, selvfølgelig. Men udover det, så kommer der altså en FIFA-stream i morgen onsdag, regner jeg med, hvor vi skal se. Jeg tror desværre stadig ikke, jeg kan få fat på ham her, Chamberlain, ved at komme i level, er det level 30, man skal i det der sæsonforventninger. Jeg tror desværre ikke, jeg kan nå det, men jeg vil gøre alt, hvad jeg kan. Jeg laver alt, hvad man kan inde i de der mål i morgen, og ser,
om vi i sidste ende kan nå at få Chamberlain, fordi jeg gider ikke at sidde og regne det ud, så bliver jeg sikkert bare ked af det. Men ja, som I kan se her, så spiller jeg altså lidt videre. Tror, kan det passe, jeg ender med at tabe den her kamp? Nej, det passer ikke. Han spiller virkelig kedeligt ham her. Og så, da min målmand han laver det her straffespark, AI-straffespark, der tænker jeg, ej, det skulle slukke lys. Så han scorer på straffesparket med Neymar. Det gør han lige om lidt. Og ja, simpelthen, så kigger jeg på statsene. I pausen ser, hvor mange procent boldbesiddelse havde jeg egentlig? Jo, du havde 36, og så tænker jeg quitter, og det var simpelthen det. Så venner, nu kommer der en pakåbning, og derefter en kort outro. Nå, er vi klar til at åbne Prom Packs? Ja. 12 af dem. Der er jo 12 af dem. Nej, der er 10. Det er stadig. Jeg begynder at spille godt nu, altså. Jeg er også lige blevet nødt, kan man sige, så det er kvalddag. Ej, hvad kan man købe? Kan man bare købe noget tøj eller sådan noget? Okay, blå! Hallo! Ej, lad være. Er det Team of the Year? Tak! Okay. Team of the Year! Fuck, man. Jeg troede lige det. God Team of the Year. Pack Team of the Year. Og så skal jeg lige have non-copyright på, det er helt sikkert. Easy video. Nå, tag det! Ja, nej, bro. Nej, nu kan jeg ikke mere. Arto! Henderson! Ej, det er løgn. Ej, det er værd, at man går mok over det. Altså, fanden, man går mere mok over Henderson, end jeg gør over det. Ja. Altså. Han gjorde det. Han gik mere over det, end fucking Zidane. Det er faktisk rigtigt. First owner, Henderson. Okay, hvad mener du egentlig, at lave den der video den anden dag? Spiller. Mig? Hvilken? Ja. Du har fået Zidane, og så brokker du dig over, hvad du får. Jeg brokker mig overhovedet ikke i videoen. Sådan ikke rigtigt. Ah, men titlen. Ja, nå ja, men jeg skulle have folk til at se videoen på en eller anden måde. Par brok. Tag det, du ryger derop. Bop, bop, bop. Nej, nu ingen sagde mit første mål den her weekend. Hvad gør det, du ikke får oksen, når du pakker Hendo? Jamen, forresten, jeg skulle have haft oksen og Hendo sammen. Det skulle have været lunt. Hør så. Okay. Gid jeg også kunne råbe det der, hver gang jeg pakkede Antonio. Yep, yep. Lukas med 14 kroner mere. Tusind tak for det, Lukas. Hvem var det, der skrev det? Emil Freden, hvis du havde set fodbold bare i løbet af sidste år eller sådan noget, så ville du vide det. Hvordan kan man spørge om det? Han blev kåret til den anden bedste midtbanespiller i Champions League sidste år. Vi fortsætter. Kom nu. Molle, jeg har sagt til dig, du skal ikke bruge penge på points. Gik det ikke? Nej, jeg sidder bare lige også. Ronaldo! Så kommer lige så viser den, der er bare lagt det hele. Hvor pækker man, du har været viser med det? Ej, ja. Olands, det var faktisk en god idé, det der. Ja, tak. Mindre end 3. Og midt i alle donationen, der får vi også lige et vis-up fra Rosenberg. 7 måneder. Tusind tak for det, man. Ej, gave. Kom så. Opinji, den her, den går ud til dig. Okay. Ja, okay. Fanden, du får noget godt, så. Ja, det gør jeg ikke. Van Dijk! Nå, det var ikke godt, du. Så pænt, han er shit. Ham, du får, ligner Legen. Nej. Ja, okay. Køb matchende julesweater til dig, din kæreste. Det er sådan lidt akavet, så giver man det hende det i julegave, og så er julen slut. Det er jo fint, så har jeg det til næste år. Det er tanken, der er op igen. Plus en på den, du finder. Siger du, hvornår skal jeg bruge det? Du skal ikke tænke så meget over, hvad du giver den. Det er bare tanken der selv. Giv hende en tur til Malmø. Malmø? Bare et hyggeligt by. Ja, så kan du gå hen på den her kunstgårdsbane og sige, her spillede vi for sådan 2 år siden. Vi får bort hver gang, man ikke walker. Du kan også lave ligesom Simon Egesgaard, så give hende sådan en tur til grænsen. Ja, eller du kan også give ham en minut. En plante eller sådan noget. Ja, en plante? Jeppe LK, er vi enige? Hvad i fanden i al helvede alt, der foregår? En fodboldrejse ned til Liverpool? Nej, det tror jeg sgu ikke, hun ville være så glad for at være helt ærlig. Så tror jeg, hun kunne finde på nogle bedre ting.
Kan du ikke bare give en et gavekort til spa eller sådan noget? Spa? Eller massage eller sådan noget? Jo, men altså... Det er jo du kunne også godt trænge til lidt spa. Spa? Er det en inform, eller hvad? Ja. Ja, okay. Det var det bedste i hele verden. Hvem har betalt for points? Det har Krog 203. 700 bananer. Giv hende en trøje, EFB-trøje, hvor der står, jeg elsker dig. Arsvind. Det er sgu da fint. Ej, jeg synes også, ideen var faktisk god, det må jeg sige. Ja. Men, måske bare ikke det, jeg elsker dig på den. Og vi vil have walkouts tilbage. Walkouts tilbage. Ikke bare, du tjener på det. Oj. Ej, det er simpelthen, altså, hvor nemmere det lige få. Ej! Der er vel mange sådan shit. Det er ikke kommet til gengæld, der er jo mange shit at få. Magda i gummis. Ja, det er ikke nok, men alligevel. Magda i gummis. Åh, 12 igen. Hvornår bliver den egentlig upgradet, de der militærer og sådan nogen? I løbet af aften her, sagde de. Tror I, han er bedre end Ferdinand? Jeg har ham Ferdinand lige nu nemlig. Ej, så pizza. Så pizza. Jeg spørger lige igen. Det tror jeg nej. Er militærer bedre end Ferdinand? Altså det der kort der. Jeg har følt den lige nu, nemlig. Nå, det ved jeg ikke. Ja, det vil jeg sige. Det vil du sige? Ja, det tror jeg. Er det ikke også dig, der bor på CDN? Goddag. Hvad? Hvad? Goddag, hvem er det? Info. Ja, er Dalle? Ja, det er så. Er Dalle, der er kommet ned? Åh, oh, skal du Dalle? Det er da begge fordi. Det er løgn, jeg får rødt kort. Altså, vi pakker. Tillykke med førstepladsen i U17 Liga 1. Jo tak. Det er fremragende trænerarbejde. Vi pakker en masse sjove ting. Det gik meget godt. Molle, du er simpelthen ikke gammel nok til at være med i den her Discord. Det er jeg ked af at sige. Jeg skal også være træner. Kom nu. Jeg har været træner. Skal du, Matt? Ja. Så du synes, det du skal ikke tid til? Nej, men jeg ser også på tid, hvis jeg skal. Rashford! Jeg tror du sagde, du skulle det. Det tror jeg også. Nej. Hvorfor er han ikke blå? Selv Crespo og så Icon Pack, er vi sikre på, at det er den rigtige idé lige nu? Er Rashford ikke nomineret til det, der er touchy? Nej. Okay, hvad sker der? Mener du det? Hvordan kan... Nej, det... Nå. Police. Når jeg er færdig med min hoved, så... Ja, så? Ja, det er ikke. Så du lige 5-0 og misset et skud, eller hvad? Nej. Nå, det går lige mig. Ja. Han kom for 1-0 med en eller anden Suarez fra, jeg ved ikke, hvor langt ud fra. Jamen, det er jo ikke sjovt. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Gutter, hvad skal vi bruge de sidste points på? Isopex. Jamen altså, de der 45 eller hvad? Nej, 30k. Er det ikke dumt, eller hvad? Ej, hvor er det godt lavet. Ej, det er ikke. Jeg kan lige sige, jeg er god. Nu må han logge dig til at smide points ind. Det har vi. Han har fået doneret det. Jeg har doneret det. Jeg tror, jeg køber dem her i stedet. Nej, jeg har ikke det. Elektronpakker. Begge stedet. Du kan bare tage dine egne chips, altså. Kan du bare købe 2 megapakker, så sådan... Nej, de her de er jo bedre end megapakkerne. Her er du sikret 6 sjældne guldspillere. Det er du jo også. Nej, er du ikke bedre, du skulle også inden anden, er du det? Nej, det er megapakke, det er random. Ronaldo! Tæt på. Ej, hvad er chancen for, at du får mindre end 6 guldkort? Begge, skal du lytte på mine gave odds? Om jeg skal høre dit gave odds? Min NBA odds. Ja. Jeg har sat over 222,5 med Pelicans og Sixers. Ja. Og over 224,5 med Hawks og Pacers. Ja. Og så har jeg Miami Heat til at vinde med 10,5 i handicap. Hawks der vinde med 11,5 i handicap. Og over 218 i Sixers og Pelicans. Sidste pakke, gutter, for i dag, så stopper vi også streamen. Jeg er fuldt træt. Var det to forskellige ting, du snakker om, da du sagde 22 her, og så sagde du sådan 200? Mm. Milik! Syg!
Så jeg ved nok, det var alt fra den her video. Super fedt, at der stadig er nogen, der følger med i den her serie. Nu kan det være, at jeg fik lidt flere til at se med, fordi at jeg havde sådan en titel, men jeg vidste ikke lige, hvad min titel eller skulle være. Så tusind tak, fordi jeg så med. Hvis I stadig kan lide serien eller bare videoen generelt, så må I selvfølgelig rigtig gerne smide et like. I må gerne subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi også bare i næste video.